Jamen, i gårsdagens kamp, der slog jeg fingeren, og det, i morges var jeg til røntgen, og det resulterede i en brækket tommelfinger. Så vi skal have lavet en skinne, så jeg kan spille hurtigst muligt. Jeg læser om Remmers bil. Det er Remmer, Christoffer Remmer, han læser de her blade her. Ja, jeg tror, hans bil er med i. Han har sådan en Peugeot 206, der er bare top-stylet. Den ligner lidt, den her. Det kunne godt ligne Remmers bil, det der. Er du bange for, at det gør nander at spille med sådan en? Det kommer nok til at gøre lidt ondt, men adrenalinen tager det, og det gør det også forleden i kamp. Så jeg satser på, at den hjælper mig igen. Kan du tåle at gøre det der? Mhm. Kan du mærke, at jeg gør noget? Ja, men jeg kan ikke mærke det i fingeren. Nej, det er fint. Men hvad så, når du laver den skinne? Er det så også en, jeg skal gå med dagligt? Den skal du gå med i 6-7. Okay. Altså, det er den tid, man giver. Prøv det her. Hvad farve skal den være? Lyserød, hvis du har. Nej, det var en joke. Det kan godt være, at jeg bliver drillet lidt i omklædningsrummet, hvis den er lyserød. Går du? Nej. Yes. Ja, det skal nok gå. No pain, no game, er det, kan vi sige. Jamen, nu har du fået den der berømte skin. Den er godt nok ikke lyserød, men hvordan er den? Den er dejlig, relativt lille, lad os kalde den det, men det er mindre end det, jeg går rundt med indtil videre, så det er meget behageligt. Hvordan er den at spille med? Du har lige trænet med den. Jamen, man skal lige vente sig til den. Jeg kan ikke rigtig bevæge mit håndled, så det er lidt anderledes følelse, men det er okay. Føler du dig sådan handicappet til den i dagligdagen? Hvad er noget, du ikke kan? Næh, nu har jeg heldigvis en bil med automatgear, så ellers klarer jeg det meget fint. Jeg prøver at få min kæreste til at lave mad, det gider jeg ikke med den her hånd. Så. Men ellers, ej, det er sådan, du kan ikke være. Men der er ikke noget problem, for du kan sagtens spille med den? Ja, jeg kan også spille med den. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.